De her paller kender de fleste Europapallen, som bruges som underlag til transport. Men de har en prisvindende konkurrent, en grøn en af slagsen. Et iværksætterfirma i Aarhus har nemlig stor succes med deres produktion af paller, som er lavet af affaldsplast. Man tænker måske ikke over det. Men selv en gammel træpalle kan blive mere CO2-neutral, end den er i dag. Og det er netop den udfordring, som Jeppe Mølvad-Gaard og virksomheden Nortech Solutions har sat sig for at løse. Det, der er særligt ved den her palle, det er, at den er produceret af 100% genbrugsplast. Det plastikaffald, som tusindvis af danskere hver dag sorterer, ender potentielt i en af de her 26 kilo tunge paller, som er udviklet specielt til det svenske Systembolaget. Vi rammer ind i, at de er ved at udvikle en ny palle, og det kommer vi med i, fordi vi er de eneste i Europa, der kan producere en palle på den måde, som den er produceret på. Lige nu leverer Jeppe Mølvad-Gaard og resten af holdet 2.000 paller til Systembolaget om måneden. Men i alt skal de levere 160.000 paller over de næste 5 år. Jeg er meget stolt af hele palleshowet. Vi startede for 4 år siden, og med det her projekt her, og det der er kommet ud af det, er, at vi selvfølgelig har fået en palle, som er unik. Pallerne udleder ifølge University of Chemistry and Technology i Prag 77% mindre CO2 end almindelige træpaller. Og hvis de går i stykker, bliver de revet til små stykker og støbt om til nye paller. First price, ja. I denne måned modtog Nortech Solutions en pris for sin palleløsning. Den har rigtig stor betydning. Altså, da vi blev nomineret, var vi måske ikke helt klar over, hvor stort det var, og hvor omspændende det er i hele Europa, og også ude i verden, at få den opmærksomhed. Men vi kan godt mærke nu, at det har en stor efterspørgsel. Prisen for mest inspirerende kunderejse er uddelt af Enterprise Europe Network, som også har været med til at formidle kontakten mellem danske Nortech Solution og den tjekkiske palleproducent. Jamen forhåbentlig så kommer den til at betyde en masse opmærksomhed og en masse nye kunder. Nortech Solutions har også en palle, der er godkendt i Norge, og her i Danmark er der interesse for lignende plastikpaller.